Skal du have motorcykel, når du bliver stor? Ja, en stor motorcykel med æderkop på. En edderkop på? Ja, Hvor skal edderkoppen være henne? Foran eller bag i? bagi. Ja. Nå, Nej, for. foran. Okay. Skal du så ud og køre med dine venner? Ja, med mange venner. Ja, rigtig mange venner. Nej, 2 venner. Det er jo ikke mange venner, hvis det kun er 2. 1000. 2.000. 2000 venner. Der er han venner. Ja. Når det kommer til mig, når det kommer til Casa de Guy, og så har jeg min store motorcykel, de kører på, og så kommer de hjem til mig. Ja. Og så holder de fest, ikke? Ja, Ja. Daddy, så vil jeg lave en lille huleseng. Jamen, så skal du først sige godnat, Wild Hogs. Godnat, hej Vagt. Nej, Wild Hogs. Hvad tak? Så sig hej hej. Hej, glem Daddy, vi skal sende mere billeder. Ja, godnat, Wild Hogs.